Højby Skole har de i mange år arbejdet med at udvikle skolen til at skabe den bedste læring og de bedste vilkår for skolens elever. Modet til at eksperimentere findes også, når det gælder håndteringen af velkendte problemstillinger som urolige børn, der ofte ødelægger undervisningen for de andre. Blandt andet har skolen i samarbejde med et privat firma udviklet en helt anderledes indretning af klasseværelset. Vi skal være kreative, vi skal være innovative, og vi skal hele tiden være på jagt efter, hvordan kan vi gøre ting på nye måder. En stram lovgivning, en stram økonomi må aldrig blive barrieren for at udvikle os. Det går simpelthen ikke. Men for Højby Skole stopper udviklingen ikke her. Skolen har en helt klar strategi for, hvordan man skaber innovation. Jeg tror, det vigtigste er, at man ikke står i vejen for de muligheder, andre ser. At man er med til at se mulighederne frem for at se begrænsninger. Vi har reelt givet mere tid til at fundraise, altså søge midler, på en lidt mere organiseret måde, end vi gjorde før. Den, der sidder her bagved, udgør nogen af dem, der er der, men i realiteten er vi en 6-8 stykker, som udvikler og udvikler sammen. I vores mange projekter har vi fået nogle ting hjem, som vi ikke kunne bruge. Og derfor har vi trukket eleverne med ind i meget af det, vi laver, sådan så at de i realiteten går ind og kommer i dialog med nogle af de firmaer, som er inde og sponsorer ting hos os. Det vil så sige, at eleverne, en klasse, bliver ansvarlig for at have dialog med et firma om deres produkter, om de virker, om de er gode nok og hvordan de kan forbedres. Vi er nødt til at være i en situation hele tiden, hvor vi tør slippe ledere og medarbejdere fri i at komme med de gode idéer, være risikovillige og prøve dem af, og så også tage skraldet en gang imellem, når der er noget, der går lidt galt. Og det er en forandringskultur, eller hvad vi nu kalder det. Nogle kalder det innovationskultur, nogle kalder det forandringskultur. Jeg er sådan set lidt ligeglad med, hvad det hedder. Bare vi får de gode idéer frem, fordi det er helt nødvendigt, at vi skaber nye ting. Fordi ellers så afvikler vi os jo. Og skolen har allerede mange projekter bag sig, og der er flere i støbeskeen. Vi har igennem de sidste år været meget fokuseret på at få nogle legepladser. Nye behov, forventninger udefra, noget begrænsede ressourcer. Hvordan finder vi de nye løsninger? Hvis vi får de samme resultater, som vi altid har fået, så løser vi ikke den udfordring. Og derfor så har direktionen lagt sig fast på at lave en innovationsstrategi. Det kommer der ikke meget ud af sig selv, men det at gå foran og sige, at vi har brug for en forandringskultur, så vi bliver ved med at finde nye løsninger, og også vi tør stille op og bakke op om de medarbejdere og ledere, der finder på noget spransk. Det er det her eksempel ret godt. Altså, jeg vil jo gå ud fra, at der er enkelte lærere, måske på nogle andre skoler, andre steder, der siger, at det var der en underlig måde at indrette sig på, eller det var der jo lige frisk nok, det her. Men det har vi brug for, at der er nogen, der gør, der tør at gå foran. Det skal vi have mere af. Så får vi faktisk også mere attraktive arbejdspladser. Hvem synes ikke, det er fedt at være en del af sådan noget som det her?